Husk folk på, at de skal aflevere backtags, hvis de havde et og har fået det med. Nå, så er vi sgu til klubmesterskab. Ja. Jeg er på kort sammen med, jeg har allerede glemt, hvad I hedder. Hold kæft, man, det er mig, der har lavet Markus. Jeg hedder David. David og Markus. Ja. Og vi har en tilskuer på. Ikke noget pres overhovedet. Flot. Så det bliver spændende at se, hvordan det går i løbet af den her. Får du solgt noget? Ja, der ryger der lidt. Det gør der. Det gør det. Man kan se mellemrummen i kasserne. Ja. Steffen her har taget en ordentlig stak. Ja, har taget en ordentlig stak. Så skal der shoppes. Ja, det skal der sgu. Shimmer stak. Stadig mose. Ja, der er stadig mosen. Jeg har også overvejet lidt, om man kunne få lov at flytte. Er det en finale runde, det her eller hvad? Så kunne det her stil lidt anderledes. Måske ikke... Det var fedt. Men, ja. Det er ikke meget til, altså. Men det der er det sjove i det. Skal vi høre? Ja. Er det en finale runde, det her eller hvad? Det er i hvert fald E-Ordens klubmester finale med musik på kortet her. Ja. God vind alle sammen. Ja, god vind. Hold da op. Kom i. Er det en finale? Og Sachi skal også med her. Helt sikkert.